Så er vi på vej ind i havnen her på vores aftentur. Og begge færger er ude at sejle. Og vi skal ind her i Lystbådehavn. Havnen i Vesterø er jo super hyggelig, og vores aftentur den går ind for at se til alle de flotte både og nyde lystsejlerstemningen. Så er vi inde i havnen, og der er fyldt med både her i den hyggelige havn, og der dufter af grillet jomfruhummer. Så vi sejler også ind i den del af havnen, hvor der er til ligger en fiskekutter eller to, og det gør der lige nu hernede. Og de skal ud i nat og fange jomfruhummer. Så fik vi set havnen, og så sejler vi tilbage igen. Her tæt på den hemmelige strand vil vi også godt vise dig et lille gasfund her på Læsø. Du kan se, hvordan det bobler op af undergrunden. Og der er altid gas. Det lugter lidt af prut. Og så har du her den strand, som du ser fra færgen, når du sejler med Læsøfærgen. Så nu ser vi lige på gassen, og så sejler vi tilbage til stranden igen efter en god lille tur havnerundfart.